Ja. Goddag og velkommen til. Og i dag synes vi, det kunne være rigtig sjovt at lave en prank på vores mormor. De ringer op og siger, at hun er gravid, og hun er kun 14. Så det var rigtig sjovt at se, hvordan hun tager imod det her. Men det bliver fandme sjovt, det her. Stem på højtaler. Ja. Den er på højtaler. Fuck. De siger, vi tager den. Mom, så hun tager den ikke? Så vi prøver at se sin mor. Og hun tager den. Nej. Hej. Det er fordi, at jeg har en ting, som jeg er lidt nødt til at fortælle dig. Kan du huske, at vi snakkede om sådan sex og sådan noget? Ja. Det kondom, som vi skulle bruge, det holdt ikke. Så, altså det er virkelig bare... Ja, og vi valgte sådan set bare at tage den for sjov, ikke? Men det viser så, at den var positiv. Hvad? Den var positiv. Vi tog en prøve for sjov. For sjov. For sjov. Hvem gjorde det? Mig og søs. Hvornår? Her for et kvarter siden. Og vi tog sådan to, fordi altså jeg er jo kun 14, ikke? Men den var positiv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er sgu da for sjov på en fucking prank! Selvfølgelig er jeg ikke gravid, mand. Laver du grin med mig lige præcis? Ej, undskyld, mor. Nej, selvfølgelig passer det ikke. Jeg er ikke gravid. Mor, undskyld. Ej, mor, det var for sjov. Jeg er ikke gravid, mand.